internationalt og moden og de trends, der er inden for modebranchen, er på mange måder internationalt og dækker i hvert fald meget store dele af verden af gangen, og derfor er det jo helt oplagt, at også den aarhusianske modebranche skal arbejde til stadighed på at blive mere international, så man får nogle store markeder, hvor man kan afsætte sin vare. Der er rigtig mange brands, der begynder at retænke, hvad er et modeshow. Så Ralph Lauren Polo for eksempel, de holdt ikke et modeshow for publikum, men havde det bare i et warehouse, et sted med en grøn væg bagved, og så broadcastede de til millioner af fans. Så der var ikke nogen inviteret, og det kunne lige så godt have været i New York, som det var i Dallas. Det er jo ligegyldigt. Geografi er ligegyldigt. Jeg er en af dem, der startede Muse. Vi ligger i København. Vi er 20 ansatte nu, og vi har 150 designer fra hele verden. Jeg tror, vi har 10 designer fra Danmark, og resten det er så fra England, fra Japan, fra USA osv. Så vi er meget, meget, meget internationale i de designer, vi har hos Muse. Jeg vil starte med at fortælle jer en historie fra juni, hvor vi var i London til Graduate Fashion Week. Graduate Fashion Week er en, kan man sige, det er ligesom industrien i England, der fokuserer på talenterne, og så vælger de nogle dygtige unge designere. Og nogle af de designer, de har valgt tidligere, det har været Christopher Bailey, og det har været Stella McCartney. Så det er virkelig nogle af de største talenter, der kommer ud fra designindustrien, som de er med til at se fokus på. Hende, der vandt i juni, det var Sasha Nazar med sin kollektion Arab Spring. Meget, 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 meget fin kollektion. Vi var så heldige, at vi arbejder sammen med British Fashion Council og London Graduate Fashion Week, så vi kunne så give den præmie, at Sasha hun kunne være med på Muse. I løbet af juni og juli, der arbejdede hun sammen med vores produktionsteam. Det er vores skrædder, vores indkøbere, vores modelkonstruktører, vores designmanager. Og så udviklede hun en capsule collection på, tror du var 14 forskellige pieces. Dem tog vi så med til London og Paris og Milano. Vi nåede det ikke til København. Og så var vi ude og lave indsalg til de butikker, der kom der. Og nu er det så i produktion hos vores producenter. Vi laver de fleste af vores ting i Portugal og Italien osv., så det er ret tæt på. Og til januar, der begynder vi at sælge Sasha på muse.com, som er vores webshop, og vi begynder også at sælge det igennem nogle af de udvalgte butikker, som vi har rundt omkring. Det kan vi tilbyde til en ny designer. Sasha hun var kommet ud fra London College of Fashion for et år siden, og det er helt fantastisk for en ung designer, der er talentfuld, at kunne komme for at være talentfuld til at have en global distribution og global produktion i løbet af et halvt år. Det er ret unikt, og når vi kan gøre det, så gør det, at vi kan arbejde med nogle af de bedste designer i hele verden, nogle af de bedste nye designer i hele verden. Jeg kommer til at tale om to ting. Jeg kommer til at tale en del om Muse, fordi det er en ny måde at gøre ting på. Og jeg kommer til at tale om, hvorfor vi gør det her, hvorfor vi synes, det er vigtigt. Og så har jeg nogle indsigter om online salg, som faktisk er meget analog til det, som Sten han talte om, men måske også kommer til at tale lidt om positionering i forhold til, hvis det er noget, man er interesseret i at gøre selv. Altså, hvad er det vigtigt som et brand? Muse er et brand, når man overvejer at lave en webshop. Det, der er interessant lige for at forstå konteksten, det er, at vi startede online. Vi er ligesom født digitale, og nu er vi faktisk gået multi-channel. Det vil sige, netop som Sten sagde, det der med at se en skarp distinktion mellem det offline og det online, det ser vi ikke. Vi tror simpelthen, at vi bliver nødt til at have begge dele. Til at starte med, hvad er det, vi gør? Historien om Sasha er faktisk beskriver meget fint de elementer, vi har også med os. Vi scouter rundt omkring i verden. Vi har nogle rigtig gode partnere. Vi arbejder sammen med Vogue i Italien. Vi arbejder sammen med globalt. Vi arbejder sammen med de store modeskoler osv. Så vi har en rigtig stor eksponering til de nye designer, der kommer ud. Både fra skolerne, men også igennem de her designkonkurrencer, ligesom ITS og YR Festivalen osv. Der leder vi sig efter dygtige designer. Når vi siger dygtige designer, så er det så designer, som er konceptuelt meget stærke. De behøver ikke at være kommercielt stærke, for det er ligesom det, vi kommer med. Men de skal have et meget, meget stærkt koncept, og man skal kunne se, at de har en DNA, der ligesom kan foldes ud
til nogle produkter, der er interessante. Dem arbejder vi så med og laver capsule collections. Nogle af dem starter vi med nogle meget små collections på 5 pieces, og nogle bliver helt op til 20 pieces. Og så går vi så ud, og så laver vi så indsalg på messerne, ligesom traditionelle brands gør, og vi laver så også salg igennem muse.com, vores webplatform, som er vores største afsendelseskanal. Og samtidig så har vi et stærkt community, hvor vi taler meget om emerging fashion design, nye designer, hvad der er vigtigt, når man er ny designer for at lykkes osv. Og der har vi rigtig, rigtig, rigtig mange, der følger os. Både folk, der gerne vil have succes som designer, men også folk, der er interesseret i de nye, dygtige designer. Man kan sige, en af grundene til, at vi startede det her, det er, at når du kommer ud som en ung designer og gerne vil starte din egen label, så er det meget, meget, meget svært. Og det er 95 er nok lavt sagt, sat. Stort set alle lykkes ikke med at lave deres label, og det er ikke fordi, de ikke er dygtige designer. Det er fordi, at de ikke forstår forretningsdelen af det. Der er nogle meget, meget store barrierer i forhold til at få forretningen til at fungere. Hvis man kigger på de forskellige elementer, nu er det en lille smule svært at se med solen, kan jeg se. Men når man kigger på de forskellige elementer, så handler det om at kunne designe kollektionen, men det handler også om at kunne få lavet prøver, kunne tage ordre, det handler om at kunne styre produktionen, det handler om at kunne håndtere betalingen, og det handler om at kunne levere til tiden osv. Det er forholdsvis komplekst i store virksomheder, der sidder der specialister på hver af de her forskellige områder. I de rigtig store virksomheder er det meget, meget, meget opdelt, og folk kan fokusere og blive utroligt dygtige til ting. Hvis du er en ny designer, der starter dit eget mærke, jamen så skal du klare det hele selv. Det, der er ved at ske, det er, at der er begyndt at komme nogle platforme, nogle online platforme, som faktisk går ind og adresserer nogle af de her ting. Det synes vi er en fantastisk udvikling. Der er en virksomhed, der hedder Not Just a Label, som ligger i London. Det er meget sådan en portefølje, hvor du kan lægge dine ting op, og så kan folk så købe det er typisk afgangskollektioner, som designeren lægger op. Og det er fantastisk, for det løser det problem, der hedder market access, altså man har mulighed for at sælge direkte til kunden, og at de kunder, der er interesseret i nye designer, har mulighed for at finde de her designer. Der er en anden platform, der hedder Etsy, der fokuserer lidt mere sådan på håndarbejde, men det er også blevet en afsætningskanal for designer. Det er rigtig, rigtig, rigtig fint. Det, der er svært ved det her, det er, at de ikke løser det problem, der hedder skalering. De løser ikke det problem, der hedder produktionsstyring osv. Og når du er en ung designer, der er på de her platforme, så ofte så er det sådan, du får ordrene ind, jamen så sidder du måske om aftenen og natten, og så syr du rent faktisk de her ting op, efter du har fået ordren. Og det er sådan en meget, kan man sige, meget svært skalerbar måde at gøre det på. Ofte når du er designer, så har du heller ikke adgang til produktionsfaciliteter, hvor du for eksempel har teknikker som print osv. Der er en hel masse ting, som der afskærer for kundens synspunkt. Så opdager du ofte, eller oplever ofte, at du får nogle produkter tilbage, hvor kvaliteten og prisen måske ikke helt stemmer overens. Og du har selvfølgelig problemer med at finde ud af, hvordan er størrelsen osv., når du ikke har købt for den her designer før. Så online er det bare rigtig, rigtig svært. Og det er sådan set det, som Muse handler om. Muse handler om, at vi varetager alle de her forskellige elementer i processen, og så siger vi til de unge designer, I skal fokusere på at designe, I skal være rigtig, rigtig dygtige til at designe, og også til at etablere den historie, den positionering, som I har omkring jeres DNA og jeres designvision, men så varetager vi alle de andre ting. Det vil sige, vi har et produktionsteam, vi har et PR-marketing, vi har et salgsteam. Det koster ikke noget for designerne. Det vi gør, det er, at vi giver en rigtig, rigtig god løsning til designeren. Det vil sige, at vi er i stand til at rekruttere de designer, som er de allerbedste af de nye designer. Og så får vi jo adgang til 100 af de mest kreative mennesker i hele verden, der sidder og designer for os. Og vi giver dem så en royalty af det salg, de genererer på Muse. En af de ting, der er rigtig vigtig, det er, at vi skal være i stand til at rekruttere de bedste designer i hele verden. Det er meget vores positionering, at det er de bedste nye designer i verden. Og så skal vi være i stand til loyalt at kunne oversætte deres designvisioner til kommercielle produkter. Det er faktisk en, der er uddannet for Tego i Herning. Heidi Paola vandt den første konkurrence, vi lavede med italiensk Vogue, der hedder Young
Young Talent Award. Den kjole, der er herover til venstre, må det være for jer, vejer 8 kilo. Den er lavet hørt af en hel masse forskellige lag. Den er ikke rigtig produktionsklar, den er heller ikke særlig wearable, men den er meget, meget, meget smuk. Kjolen her til højre herover, det er så vores ready-to-wear-produkt, som vi har udviklet sammen med Heidi på baggrund af det. Vi skal være utrolig skarpe i forhold til at være loyal over for designers DNA og sørge for, at designeren kommer ud og er stolt af det her. Hvis ikke vi gør det, jamen så får vi ikke mulighed for at arbejde sammen med de dygtige unge designer, fordi de har andre alternativer. Så de sørger hele tiden for at holde os meget på mærken i forhold til at lave smukke produkter, produkter som designerne er stolte af. På den anden side, så lykkes vi ikke, hvis ikke vi laver kommercielle produkter. For det, vi lover designerne, det er i virkeligheden, jamen, I har vision, I kan godt lave couture-tingen, men I skal også være i stand til at lave et produkt, der rent faktisk sælger. Den er wearable, den er produktionsklar, og samtidig har den også et pris, som det fungerer med det target market, som vi går efter. Vi ligger cirka på prisniveau med Acne. Det er jo en af de kjoler, der har solgt allermest af den, vi har lavet. Og den sælger for 6.000 online, så man kan sagtens sælge forholdsvis dyre ting online, på trods af, at vi ikke har et brand, der er meget, meget stort. Det, som er ambitionen, det er, at vi er sandt til at vælge cirka til 12 nye designer hver sæson, og vi kan tage, i år for eksempel har vi den designer, som vandt ETS-konkurrencen af ETS i Trieste. Vi har de bedste designer, der kom ud fra St. Martins, de bedste designer, der går ud fra Antwerp Fashion Academy. Så vi kan virkelig få de her fantastisk dygtige nye designer. Men det er ikke sikkert, at alle de her designer resonerer med markedet. Men hvis vi gør det muligt at lave en platform, hvor det i hvert fald ikke handler om de kan finde ud af bogføring eller ej, der afgør, hvorvidt de har succes, jamen så er der nogle af dem her, der vil lykkes på markedet. Og det er det, som ambitionen er for Muse, det er, at vi laver den her platform, så i virkeligheden, så det der afgør, om du har succes eller ej, det er, om du er en dygtig designer. Og de designer, som så også resonerer med markedet, jamen de har mulighed for at blive nogle rigtig, rigtig store brands. Så vi tager 10 designer ind hver sæson, og så ved vi ikke, vi er ikke kommet dertil endnu, vi regner med, at det sker om 1 eller 2 år, så er der nogle af de her designer, der bliver store nok til at være standalone brands, og så arbejder vi stadigvæk sammen med dem, og det kan være, at det er en designområde, det kan være, det er 2 designområder, det kan være, det er en designer hver andet år. Og det håber vi, det glæder vi os meget til at komme til at ske. Vi kan se, at nogle af de designer, som vi har på Muse, får royalties på 5.000-6.000 kroner om måneden. Så de kan stadigvæk ikke leve af det, men det er begyndt at blive signifikant. Nu kommer vi til insights i online sales. Og som sagt, jeg kunne virkelig, virkelig godt tænke mig at tale med Sten, før vi gik i gang med at bygge vores egen platform. Vi startede for 2,5 år siden med at gå online. Vi gik online med 6 designer. Fantastisk dygtige designer, som ligesom vores kerne. De var fra hele verden. Det gjorde, hvilket I ikke kan se her, men der er et landkort under de gule prikker. Det gjorde, at vi var meget globale, da vi startede. Altså vi havde trafik fra hele verden. Det var meget designernes netværk, som ligesom kom ind og blev en del af vores community. Vi startede med at sælge TaylorMade, det vil sige, vi tog designernes mere couture-agtige pieces, fik taget billeder af dem, lagde dem op, og så solgte de her couture-pieces, hvor vi startede nok på omkring 20-21.000 kroner og 3.000 euro, og så gik hele vejen op til, tror det dyreste piece, vi havde, var 12.000 euro, altså omkring 90.000 kroner. Og det gjorde vi altså som et ukendt brand med ukendte designer online. Der er et begrænset marked for det, skal bare lige siges. Men vi fik ordre. Nogle gange så fik vi nogle ordre, der var en smule svære. Det her, det er en kjole, der var lavet 3. Der fik vi en ordre på USA. Det var en ordre på 80.000 kroner, hvis vi skulle gerne sælge den. Men vi blev nødt til at ringe til en tømrer for at finde ud af, hvad fanden man skulle gøre med det finere, der var der. Det var primært til udlandet, vi solgte. Det var til New York, det var til Mellemøsten, det var til Wien, det var til London. Vi tror, vi fik en enkelt eller 2 ordre i København. Det er jo dyre ting, det her. Og igen, vi var et ukendt brand med ukendte designer.
Det, det i høj grad handlede om for os, det var at, at bygge et, et brand. Og så bruge det brand, hvor vi siger, at vi har de her visioner for designerne, og så igen få oversat det til en ready-to-wear-linje. Så det begyndte vi på. Vi begyndte at, at sælge ready-to-wear gennem en pre-order business-model. På det tidspunkt tænkte vi, at det skulle være BTC online udelukkende. Og så sagde vi, nu laver vi selv de her forskellige salgsprøver. Det gør vi i Danmark med vores skrædder, så lægger vi dem op, og så samler vi så ordre. Og når vi så har 20 ordre, jamen, så kan vi godt sende en lille produktion over til Litauen for at sætte den i gang. Det viste sig, at den pre-order-model, som minder meget om en Kickstarter-model, var svær at kommunikere på det tidspunkt. Der var ikke særlig mange, der forstod det her med, at så skulle man betale for noget, og så skulle man vente 3 måneder, før man faktisk fik det. Så derfor besluttede vi os for at begynde at sælge traditionelt. Det vil sige, at vi tog risikoen ved at producere nogle af de her ting up front, og så sælge BTC. Det er selvfølgelig igen svært, fordi man skal gå ud, og nogle af dem, der ved allermest, hvad der sælger, det er selvfølgelig dem, der er ude i retail og har forbindelse med kunderne. Vi sad inde på vores kontor, var digital only, og skulle så sidde og lave en portefølje eller en kollektion. Og det vil sige, at vi tog noget risiko, hvor vi fik noget lager ind på nogle ting, og vi hældte på det tidspunkt hældte vi meget i retning af at sørge for at tage nogle pieces, som var meget loyale over for designvisionen. Det vil sige, at vi lavede mange, meget, meget, meget smukke ting, men også nogle gange nogle ting, der var meget, meget dyre. Det gør vi sådan set stadigvæk, fordi vi synes, det er vigtigt, at vi laver nogle ordentlige ting. Men vi fokuserede ikke så meget på, at vi skulle tjene penge på det på det tidspunkt. Så gik vi så multichannel, det vil sige, nu sælger vi også til butikker. Og vi er begyndt at have en tommelfingerregel om, at vi rent faktisk skal have et dækningsbidrag på de ting, som vi laver. Har vi fået at vide fra vores bestyrelse. Så det er rigtigt nok det der med, at cash is king. En af de ting, som jeg rigtig godt kunne have tænkt mig at have stillet mig selv, nogle spørgsmål, jeg godt kunne tænke mig at stille mig selv, før vi gik i gang med webshoppen. Det er meget, meget fundamentalt, men det er det overhovedet en god idé? For os er det en rigtig god idé. Og Muse.com er stadig vores største afsendingskanal, og det går fantastisk. Jeg tror, vi vokser nærmest 20% per måned i øjeblikket. Men det tog rigtig, rigtig, rigtig lang. Vi kommer også fra en forholdsvis lav base, men det tog rigtig, rigtig lang tid for os at komme dertil. Der er sådan et helt fundamentalt spørgsmål. Hvorfor skal folk komme til jeres webshop? Der er ret stor konkurrence derude. Der er Asos og Zalando, og der er mange af de her, der er Net-a-Porter og Mytheresa, der er de her store multibrands. De er enormt dygtige. En af mine venner var med til at starte Zalando op, og jeg fik lov til at kigge ind i maskinrummet på deres Google Analytics. De har flere millioner keywords. De har 10 separate Google accounts. Det er ikke noget, som jeg vil sige, ikke nogen virksomheder, jeg kender sådan i Danmark, der kan konkurrere imod det setup, de har, hvis man konkurrerer på prisen. Det vil sige, at man bliver nødt til at have noget andet, som folk vil komme ind efter. Og hvad er det andet? Er det fordi, man har eksklusive produkter? Hvis man er et brand, så har man muligheden for at sige, at der er nogle produkter, du kun finder på den her side. Er det editorial? Altså skaber man et spændende univers derinde, hvor der er en blog, eller måske nogle billeder osv., nogle rapportager? Eller er det fordi, man er rigtig, rigtig god til at udvælge ting, så folk kommer ind og så ser på den sammensætning af produkter, man har derinde ved sin multibrand? Men det her det er meget, meget, meget fundamentalt, fordi det er ikke nemt at få en online en webshop til at blive en online succes. Og når Sten han siger det der med, jamen hvis der er en butik, der ligger i Horsens og har Lee og Wrangler osv. og nogle brands, som alle andre også har, jamen så kan man ikke gøre det her. Så skal man i hvert fald finde et eller andet, der er unikt, der gør, at folk vil komme ind i ens webshop. Ellers kan det ikke lade sig gøre. Den anden ting, man skal tænke over, det er lidt ligesom det samme regnestykke. Jeg vil sige, det er et regnestykke, der måske har kigget på det over en lidt længere periode. Hvis man skal kunne tjene penge på at være online, så handler det om få ting i virkeligheden. Det handler om 3 ting. Det handler, hvor meget koster det dig at få en kunde, og hvis man bruger AdWords osv. til at generere trafik ind, jamen så kan man sådan sætte en meget god pris, eller man kan finde ud af, hvor meget det simpelthen koster. Altså, hvor mange penge skal man lægge i AdWords
for at man får en kunde ind, der rent faktisk køber. Det er den ene del af ligningen. Den anden del af ligningen, det er, hvor meget tjener du på en kunde. Ikke kun i den transaktion, der sker lige nu, men i alle de transaktioner, som kunden kommer til at foretage. Første gang, du får en kunde, betaler du sikkert for at få ham ind. Anden gang kan det være, at han kommer ind, fordi han er subscribet til et newsletter, eller fordi han kan huske, at han havde god kundeoplevelse, og så kommer tilbage på den her webshop. Så hvor meget skal du betale for din kunde, og hvor meget tjener du på din kunde over hele den livstid, som kunden har? Og så, hvordan skalerer det her? Fordi hvis du har et nichemarked, og du kan købe, kan man sige, du kan søge optimere på, lad os sige, hestens senge, eller ja, lad os sige hestens senge. Jeg ved ikke, hvor stor markedet er, men så kan det godt være, at de første 10 kunder om året, at du kan købe dem til 2.000 kroner, og du kan tjene 10.000 kroner på dem, så er det meget godt. Men hvad så med de næste 10 osv.? Altså, hvordan kan du skrue op for det? Det er ikke særlig nemt at få fat på de her tal. Det er også et stort problem. Der er nogle benchmarks, man kan gå ud derude efter, men den eneste måde, man i og for sig kan finde ud af, hvilke tal gælder for en, jamen det er sådan set ved at, ved at eksperimentere og gøre det her. Og det var så en af de ting, vi fandt ud af, det var, at vi er en nichemarked, det vil sige, at vi bliver nødt til at være globale, før vi kan skalere det. Når vi kigger på vores customer acquisition cost, hvor meget det koster for os at få en kunde, jamen så kan det faktisk rent godt, så kan det godt betale sig for os også at sælge B2B. Selvom vi tjener flere penge på den individuelle transaktion på hjemmesiden, fordi vi sælger BTC, så gør vores customer acquisition cost, at vi også sagtens kan tjene penge, lige så mange penge på at sælge gennem butik. Og det her er meget, meget, meget vigtigt, og det er også en af de ting, som jeg tror, Rasmus kommer til at tale om bagefter. Ved du nu, jeg tror i fremtiden, så kommer det, der kommer til at adskille brands. Selvfølgelig har man altid en brandpositionering, men den brandpositionering og det brand kommer til at leve i det community, der er rundt om brand. Det vil sige, det, der afgør, om du har succes eller ej som brand, kommer til at være, om du har et engageret community. Hvis ikke du har et engageret community, så tror jeg, det bliver meget, meget, meget svært at klare sig. Både online, men også offline. Og det man så, de spørgsmål, som man så skal stille sig, det er, hvem er egentlig ens community? Det er jo bare at kende sine kunder i og for sig. Hvor er de? Det har noget at gøre med de kanaler, man når dem igennem. Og der skal man i hvert fald ikke udelukkende tænke online eller offline. Man skal tænke multichannel, og man skal finde alle de touchpoints, altså alle de steder, man kommer i berøring med kunderne. Og så skal man finde ud af, hvordan man kan engagere dem. Fordi hvis man indgår en ægte dialog med sit community og de folk, der er interesseret i et brand, og man ikke udelukkende tænker, skal man sige, sådan konvertering og AdWords osv., så sker der det, at på lang sigt bliver det en rigtig god forretning også. Og det er fordi, hvis du udelukkende kan skrue på de knapper, der hedder, at nu sætter vi nogle søgeannoncer op, eller nogle bannerreklamer op, eller giver nogle rabatter eller så videre, jamen, så er det nemt at regne ud. Det har en pris. Der er til gengæld også en vanvittig hård konkurrence på det. Det vil sige, at der er også andre, der kan købe de samme søgeord, der er andre, der kan købe de samme bannerannoncer. Og på sigt tror jeg, det er meget, meget svært at kæmpe mod de store spillere. Hvis man derimod kan skabe et community, der er engageret og synes, det du laver giver mening, jamen så har du lige pludselig nogen, som bliver ved med at være meget loyale, loyale kunder over lang tid. Og jeg tror, det er det, der kommer til at afgøre, om man har succes som brand i fremtiden. Måske er det allerede det, der afgør det nu. Det har vi tænkt meget over. Og vi har et par initiativer, som går ind og understøtter det her. De to største initiativer, vi kører i forhold til at bygge det her community, det er den årlige konkurrence, der vi laver den faktisk to gange om året med Vogue. Det er Vogue Talent, som det er en del af italiensk Vogue, hvor en hel masse designer får mulighed for at sætte deres portefølje op på Muse, og så kan folk komme ind og stemme. Og vi får rigtig meget trafik ud af det her, og meget af den her trafik konverterer vi til newsletters. Der er ikke særlig meget af den her trafik, som vi konverterer til salg, men det er fordi, vi kigger på det ret langsigtet og siger, at vi skal opbygge et community, fordi det er også en del af vores brandopbygning. Og vi tror, at om 2 år, om 3 år, jamen så de mange 100.000 newsletters, vi har på det tidspunkt,
af folk, der er interesseret i design. Og de synes, det vi laver er rigtig, rigtig vigtigt, fordi det handler om at hjælpe de dygtigste nye designere, og derfor vil de også støtte op omkring det med kunder. Det er rent faktisk det, vi ser ske i øjeblikket. Det har taget os halvandet år, men nu kan vi se nogle af dem, der subscribede for halvandet år siden, de er begyndt at købe, og der er meget høj genkøbsrate. Så vi er ved at få etableret det der community, der gør, at vi kan fortsætte at tjene penge på det, men det tager lang tid. Vi har også lige startet med el her for et par uger siden, hvor vi så gør det i Nordics til at starte med. Igen, det giver en stor eksponering til designerne, og det giver også en masse trafik, så folk de lærer om Muse. Vi har en masse nyhedssubscribers og Facebook-fans og Instagram og Twitter osv., men det der i virkeligheden, det vi bruger de kanaler til, jamen det er til at for det første at give noget interessant content, men for det andet også at forsøge at etablere en reel dialog, altså lytte til vores community. Så. Til sidst vil jeg vise en lille video, og det var en video, vi lavede, da vi kunne se, at vi havde en forholdsvis kompleks kommunikation omkring, hvad Muse var. Og så i stedet for at sige det selv, jamen, så tænkte vi, hvorfor inviterer vi ikke nogle af vores designere til Danmark, og så lader dem sige det for os. Love, beauty, perfection. This is what we do. How did we get here? Let me tell you our story. In the 19th century, a young designer in Paris would attach a label bearing his signature to all the gowns he designed, like a painter signing his work of art, thus marking the birth of fashion. Like the artist and his muse, the couturiers would love, imagine, and then create from their individual vision as they strive to turn their dreams of perfection into something real, inspired, iconic, beauty. Young designers would blossom and pave the way for other creative designers in major cities of fashion, London, New York, Milan, and Tokyo. As fashion became global, it became a fast commodity instead of an individual expression of style. The bond between the artist and the muse has been lost. However, women of today still want the quality and uniqueness that a talented designer can offer. In that sense, nothing's changed. And yet, something fundamental is changing. We, the next generation of designers, have come together in a new way. We want to change the future and then share our vision of the future with you, the muse of today. Wherever you live in this world, you need not be dictated. You dare to stand out. You see the world differently, as we do. This is what we do, and we proudly put our signature on it. Et par af de allerstørste her i byen i form af Hummel, hvor vi står lige nu. Og så Bestseller, som er i fuld gang med at bygge et nyt magasin her på Aarhus Havn. Så det her er jo i virkeligheden en mulighed for at modebranchen i Aarhus kan komme til at blomstre. Og i forvejen er det jo en milliardforretning for Danmark og fylder rigtig meget i vores samlede bruttonationalprodukt. Så det er vigtigt, at vi også i Aarhus kan lægge rammer til dygtige modevirksomheder.